Jeg fornemmer en juletradition. Ja, tak. Okay. Så, hallo, Retterne skal lige klemmes lidt. Hvorfor er der nogen, der står og næber? helt nede på undersiden af patterne. Ja, det kan Dennis, du er nødt til at komme med på billedet. Vi mangler en dåseåbner. det kommer nu. Med den dåse. Kim vil have, at vi åbner den i hans. Det er altså ikke for sent at gå ind i soveværelset og gøre det her, for at være sikker på, at det bliver sådan kontrolleret. Kan du ikke tage en bajer ned i den der? Hvor meget kan sådan noget smage? Hvor meget tror du, det flyver? Jeg tror, det flyver. Hvad hed? Lige derovre. Han føler sig som en tv-kok og står der midt på plænen, mand. Kan du så ikke lade være med at have på? Jo, selvfølgelig vil jeg. Nu skal Dennis også derhen. Det er jo jer, vi skal filme. Jeg skal filme, jeg skal ikke være med det her film. I skal være med på den film. Ej, hvis den bringer. Jeg siger, den lækker. Ej! Den burde ikke ligge. Den burde ikke ligge. Den er kun halvfærdig. Ja, vi snakker bare i gang med Velkommen til... Den dåseåbner! det der forslag, det er ved med at ryge ned. Er han ude i campingvogn på ledersten? Velkommen til Alex' tv-køkken. Det er tv-køkkenet, mand. Det er tv-køkkenet. Hvordan var nu melodien, var det? Det var et vildt, hvis den bare... Vi kan også sætte en julesang med. Jeg kan kun melodien på Kvitter eller Dom. Kan I ikke huske det med os? Jo, gør det igen. Jamen, jeg har ikke nogen dåseåbner! Så jagt dog på den. Ej, du... Ej! Han er vildt! Jeg kan godt lide naboens vindue åbent derovre. Kaster vi den over bagefter. Hey! Må jeg have lov at sige tak for denne gang? Må jeg godt lide dit? Ej, jeg giver den. Nu er Dennis og Anders altså nødt til at være med på det der, når det gør. Ja, I må selv gå med. I må selv gå med efter det her. Vi mangler en lille Hurtigt her! Helvede! Du skal have med. Jamen, jeg er ikke engang pæsset. Helvede og passer tæt på! Hvorfor holder du ikke gruppen lukket? Hvad nu siger bum? Bum. Og bum, bummelum. Bam! Det smager fyrværkeri. Der skete ikke en skid. Den er åben! Den er åben. Ej, vi kan lukke det! Mere åbning! Ej, der lugter af lort! Overhovedet ikke. Hvorfor piver I? Hvorfor piver I? Så åben du. Den lugter ikke en skid. Kom med. Det styrer jeg. Kan du ikke lukke det? Så åben du ret. Hvad fejler I? Og nu kommer lidt af fems. Ja, Dennis krydser en. Det er kraftigt med en syg høne, det der. Okay, den lugter, der lugter lidt dårligt. Nej, for fanden. Ryk ind! Ikke så galt. Maja, kom lige ind over. Den som fisen Det lugter. er ikke så galt. Så skal I lukke til med, men okay, mor, det Der siger lugter jeg. ned med mig. Men Det er KFC. hvad skal de nu? Skal I nu til at spise? Ja, Alex skal. Nej, du har heller ikke at spise. Nej. Det er lige sådan et svir i øjnene. Ej, jeg kan slet ikke forstå. Det er fint. Tonin! Jag finner det för julkoppan här nu. Ja, Altså, de er forpulet socialt. det kommer också med det på Vi det. kan godt åbne nu, den springer jo ikke i luften mere. Ej, han får det på fingrene, mand.
Ja, så jeg kan ikke forstå, at I står og piver. Nej, jeg kan heller ikke Du forstå er også vant til hester og sådan noget. Nej, hun kan ikke lugte selv. Den er overhovedet ikke slem. Momse vil bare stå og kigge. Ja, lugter det ikke? Så vip den lige op. Vip den op. Men pas. Man kan vel ikke eksplodere mere? Nej, den er åben jo. Hvor er dåser? Kom, Nella. Hvor er dåseren? Lad os lige vippe den op. Så har det med mad, der lugter. Den er nede i. Hvad skete? Ej, Du skal ikke spise alt. Og så er han nok færdig med at pille næsten næste uges tid. Den skal fint. Det er godt tøj, din mand. Du er med sig. Mygge vi. Nej, det er det ikke. Nej, det er det ikke. Ej, kæmpe. Rønborg, så er du op i maven. Nej, Dennis' testikler. Så kommer der af din. der er ikke noget med fisk. Så nu kan du lige kysse din brud. Okay. Dennis. Ja. Kom så, Dennis. Ja, godt. Alex, du skal være med. Hvad for et stykke skal vi tage? Der er så meget vælge med. Nej. Ja, æd det. Kom så. På næsen, og putter det. Kom nu, ind med lortet, mand. Og så ned med det. Det ser hun også i går. Jeg har haft bedre. Det er fandme i orden, det der. Jeg fodrer dig. Jeg fodrer dig. Nej, prøv at Kom så, Dennis. Jeg tror, det er sådan nogle filéer. Jeg tror ikke, det er sådan en... Dennis, du har hvorfor Dennis, din datter siger, du må ikke spise noget af Det det. er simpelthen, hvad det hedder, for klunketid. Nej, jeg spiser ikke noget af det. Hvad? Karla, hun vil ikke spise noget. God vej ud. Jakob er helt vild med, jeg spiser det. Jakob, hvor er den henne? Han gemmer sig Jakob bag er ruden. gået, han er over alle bjerge. Jakob, han er væk. Han er væk. Der er nok til alle, tror jeg. Jamen, hvor er Jakob? Hvor er Jakob? Put det på knækbrød, skal der have brød? Dennis, kom nu. Jeg er i gang. Bare spis. Prøv at se. Nej. Nej, ja, der var den. Det var sød. Hun står her. Nej, vi kan ikke Dennis, den er der. Der er den. Ah, der er den. Christina, der er ingen så. kære mor, hvis Bare der tag er. en Christina, du går jo bare ud i kulden. Bare tyk den over. Hvis Ja, du det skal ser kaste hun op, så er du ude. Nej, jeg skal ikke. Jeg har Dennis! Ah, Dennis. Jeg finder en lille en til dig. Jeg tager en mere, hvis du tager en. Jeg tager ikke en. Nej, Dennis, det er dig, der har lagt op til det her møde. Jeg er bare betalt. Der er ben i det her, tror jeg. Det er der ikke ben i. Dennis, kraften klar. Der var din filet, Dennis. Din filet er lige der. Okay. Nu skal jeg have noget øl, tror jeg. Det er altså i orden. Alex! For helvede. Hvor Alex han står og gemmer sig. Han kunne ikke komme. Jeg sagde bare lige, jeg har ikke spist det. Han åbner. Men nu gør han det. Han nærmer sig. Det er jo ikke så galt, om han vender sig til det. Jeg så dig i ansigtet. Ja, det er også ligesom en virkelig. Det er ligesom at gøre rent på et offentligt toilet med tunge.
Jeg skal holde mig for næsen. Der kommer også noget vind nu. Du vil gerne smage? Det er bare fordi det... Kan jeg vide, hvornår politiet kommer og siger, jamen der er et eller andet, der er naboerne, der har ringet. Derfor vi ikke skal i bad. Det lugter lidt. Mor, vi skal bare ud i bilen med det der. Der er noget med nogle tidlige nytårsløjer i nabolaget. Tak. De har allerede... Jakob, vil du prøve? Jeg tror ikke, katten spiser ikke. Naboerne har allerede ringet til kloakservice. Ej, det gør du ikke, det der. Hvad nu, hvis vi lader det stå, og alle kattene kommer hjem med dårlig mave? Ja. Hvor gik Dennis hen? Han løb da. Han løb da. Hallo, hørte du? Han havde en kylde. Han hører med til Pussy Riders nu. Hallo, hørte du det knækkende til? Det er den måtten. Se ham. Jo, skal jeg tage et billede? Der står indenfor. Jeg har det op. Jeg har lidt opkastfornemmelse. Ej, du gør lige færdig herude. Du gør lige herude. Og jeg læste lige i... Skal du ikke smage det? Du vil hellere skifte 10 lorteblæer end det her. Det lugter det samme. Nej, tro mig, det der, det er værre. Det er bare sådan en god frugt, den der. Min hund lugter værre. Din hund?